Må jeg godt sidde her, de fede af. Der var liv, der er ligesom i gang, det jo. Ja, du kommer da bare, de fede syg. Tak skal du have. Kender du røvtricket? Ja, det gør jeg. Det er meget dejligt. Må jeg også lære det? Hvad? Please. Du er syg i hovedet. Er jeg virkelig det? Ja, i hovedet. Høj. Jeg kan godt lide pomfritter, vil I have nogen? Ja, vil du købe en hashklump? Det er dejligt. Det vil jeg gerne. Jeg har penge. Ja, det koster lidt meget. Fuck det, jeg tager penge. Men nu er den film